Goddag. Det er blevet sommer, og det betyder, at det er blevet tid til partiernes sommergruppemøder, hvor det hele det er lidt mere afslappet, ærmerne er rullet op, og det hele det er lidt mere festligt. Okay, det er for meget. Det er for festligt, tror jeg. På sommergruppemøden, der fremlægger partierne deres nye tiltag, nye visioner for Danmark. Hvordan kan vi gøre det hele lidt bedre? Det vil vi ikke stå tilbage for her i Sjøtministeriet, så vi har også lavet en række tiltag, som jeg vil præsentere. I dag, journalistløftet. For er det ikke på tide, at de danske journalister begynder at tage lidt ansvar som stand? Hvis to indvandrere de laver noget retarderet, så giver det et dårligt ry til alle indvandrere. Hvis to stand-up-komikere laver noget plat, så er det alle stand-up-komikere, der får et ry for at være lidt platte. Alt imens kan folk, der er uddannet på den journalistiske højskole i Aarhus, bare lave lort på lort i mediebilledet, uden at tilsyneladende gå ud over journaliststandens ry. Og det er ikke sådan, at alle journalister laver noget lort, det ved jeg godt. Der er masser af dygtige journalister. Der er Martin Krasnik, der er Jesper Thunell, der må der være mere end 2. Jo, vent. Nej, han er englænder. Men problemet er jo, at det til syden ikke giver journalister et dårligt ry, når de bare laver, BT og fladskærmstest og ser og hører og aflytter folk. Og de fylder bare mediebilledet med lort på lort på lort og falske overskrifter og lyver og strammer og ødelægger information fuldstændig. Og vi ser som samfund ikke dårligere på journalister som stand. Hvorfor skulle de så ændre på det? En journalist kan snilt bare gå for at være spindoktor for fucking statsministeren, mand. Til at være chef på Se og Hør, til at være politisk kommentator på TV2. Men hvis et enkelt skuespiller laver en dårlig reklame, så hænger det bare på dem for livet. Prøv at der er en større procentdel af journalister, der laver dårlig journalistik, end der er indvandrere, der er kriminelle. Og alligevel så giver det dem ikke et dårligt ry. Jeg forstår det simpelthen ikke. Det er vigtigt at huske på, at hver gang vi alle sammen sidder og snakker om, hvor meget reality-genre den ødelægger vores samfund, og det er en frygtelig kultur og kendthedsting, så det er så sindssygt vigtigt at fokusere på, det er ikke Sydney Lee eller en af de unge mødre, der har besluttet, det skal være inde i fjernsynet. Det er folk, der er uddannet på den danske journalisthøjskole, folk, der er medieuddannet fra universiteterne, eller folk, der kommer fra tilrettelæggerlinjen ude på filmskolen. Det er ikke reality-stjernernes skyld, det er journalisternes skyld hver gang. Når vi kritiserer politikerne for, at det hele handler om form over indhold, og hvorfor snakker man om spin og meningsmålinger, det er fordi, det er en journalist, der har valgt, at det er vinklen. Det er en person uddannet på den danske journalisthøjskole, der har valgt ikke at snakke om indhold. Hver gang. For helvede mand, Morten Messerschmidt fik lov til at tage rundt i en hel Europaparlamentsvalgkamp og snakke om skræmmekampagner med hjemmerøverier på grund af Schengen-samarbejdet, uden at der var en enkelt journalist. Der var ikke én journalist i Danmark, der googlede det og fandt ud af, at antallet af hjemmerøverier i Danmark er faldet efter Schengen-samarbejdet og samarbejdet med Tyskland. Ingen googlede det. Ingen forholdt Morten Messerschmidt eller nogen andre politikere for nogen former for kritik over for det, de sagde. Det tog mig fucking 3 minutter at google, mand! Men bare rolig, for endnu en gang har vi her i Sjøtministeriet løsningen. Fordi jeg synes, at journalister de har en lige så vigtig funktion i det danske samfund, som f.eks. læger eller politibetjente. Og når du er færdig ude på Panum Instituttet og uddannet som læge, så skal du aflægge lægeløftet. Hvis du er politibetjent, så er du underlagt politiloven. Og hvis ikke du overholder de her ting, så kan du altså faktisk blive straffet. Jeg synes, vi skal have en journalistisk ed, et journalistløfte, hvor de lover ikke at lave skadeligt medievirksomhed. Altså lort. Ja, det er dig, jeg kigger på, Kåre Sand. Prøv at tænke på, hvis man kunne få journalister til at sige ting fra lægeløftet. Hvis du kunne få journalister til at læse den her sætning op fra lægeløftet. Jeg svæver, at jeg ved mine forretninger som praktiserende journalist stedset skal lade det være mig magtpåliggende efter bedste skønne at anvende mine kundskaber med flid og omhu til samfundet og mine medmenneskers gavn. Det vil jo være umuligt. Jeg ved det godt. Det er umuligt. Det kommer ikke til at ske, men det er sommer. Man har lyst til at drømme. Man har lyst til at drømme store tanker. Kan du have en rigtig god sommer, og Gud bevare min bar. Hold kæft. Det er varmt, mand. Det er da altid noget, man kan sidde i bare røv. Tror du, de gør det nede i Folketingssalen nogle gange? Man kan jo kun lige se dem fra livet op. Og Lars Løkke har nok sin nye underbukser på. Så er det sgu blevet sommer, og det betyder, at du kan downloade 5 af mine one-man-shows som lydfiler, som du kan lægge ned på din computer og smide direkte over på din telefon og altid have med dig. Det koster 30 kroner, og du gør det som sædvanligt på michaelschødt.dk. Er det ikke en god idé? Det synes jeg. God sommer! When you go into the place that you work, you have no face.